samme massefylde som vand, så vil opdriften være lige så stor som tyngdekraften. Men hvis det er tungere end vand, så vil den her pil være større end den her. Og så vil det bevæge sig nedad. Så når det er sådan rigtig genstand, så er det ikke det samme, så er det ikke egentlig, altså opdriftskraften ikke det samme. Nej, den kan sagtens være, vi kunne godt prøve at tegne det her lidt større for at vise, at de nogle gange er forskellige. Og den der Ft i vand, ja, den er jo lige med, hvis vi skulle sætte nogle værdier på det, så står det lige også her i, det er jo typisk, så skriver vi en kraft, det er massen gange tyngdeaccelerationen, men når det så er væsker, så kunne vi godt finde på at indsætte noget med massefylden. Hvordan gjorde vi det? Det gjorde vi så også i går, ikke? Så går massefylden gange med rumfart. Så det er massefylden gange rumfart. Så hvad er det, Archimedes lov siger? Som det han opdagede. Ja. Opdriften, der er på det her legeme, er lige så stor som tyngdekraften af den fortrængte væske eller gas. Ja. Er I med på det? Jeg vil forstå det. Nej, Opdriften. Nej. På legeme. Nedsænket. Står der i vand i bogen, eller står der i en væske eller gas? Væske eller gas. Rigtig højt. Det vil sige, hvis vi hopper. Det er irriterende her med på dansk, så skal vi skrive væske eller gas. På engelsk kan man bare skrive fluid. Fluid, det betyder væske eller gas. Altså noget, der flyder. Men vil det så sige, at hvis vi hopper fra... Vi skal lige have det skrevet ned her. Opdriften på et legeme, nedsænket væske eller gas, svarer til vægten af den fortrængte væske. Jeg vil gerne formulere det, som vi gør her. Nej, altså, er opdriften altid det samme som tyngdekraften eller hvad? Ja. Kraften, som det fortrængte legeme. Kraften på det fortrængte legeme. På det fortrængte væske. Og med fortrængt, så mener man altså det, som skulle have været der, hvis den genstand ikke var der. Det der blev sluttet. Så hvis nu... Ja, så kan vi jo tage nogle eksempler. Så hvis jeg stiller mig op på bordet og hopper ned, så vil jeg fortrænge noget gas. Ja. Så vil jeg have den... Og så vil jeg ramme ned, og så vil det her, så vil jeg have en opdrift, der er lige så stor som det fortrængte gas vil have. Ja. Som er lige så stor som det fortrængte gas tyngdekraft. Ja, så der er faktisk, hvis vi tager et krydsfald i bunden, så er der en opdrift på. Hvorfor den ikke så stor, at den kan mærkes? Opdriften i bunden. Ja. På grund af vands volumen eller massefylde. Ja. Hvorfor skulle det være massefylden? Fordi at der er større... Vand vejer mere end luft. Ja. Og så må der også være en større kraft på vandet trykket ned. Ja. Så derfor må opdriften også være større, hvis